Du har med en lille runde, hvor at I alle jer, der ikke har sagt noget nu, at jeg tilhører, kan stille spørgsmål og kommentere. Spørgsmål herhenne. Det er til, jeg hedder Erik Christensen, det er til de oplægsholdere her fra Kalundborg. Jeg synes, det er nogle fantastiske, virkelig fantastiske oplæg. Mit spørgsmål går på, det er jo fantastisk, at en kommune kan gennemføre det. Er der nogle visionære politikere, hvordan har I fået det igennem? Det kan være, det ikke kan røbes her, men jeg kunne forestille mig, en masse borgerlige socialdemokratiske politikere, som er meget skeptiske over for filosofien her. Jeg synes, I har gjort det fantastisk ved at overbevise et udvalg eller sådan noget, at I kan gennemføre det her. Måske kan det ikke røbes her, men... Det er et projekt, som Styrelsen for Arbejdsmarked og Rekruttering har sat i gang for nogle år siden. Solvej, jeg kommer i vores oplæg lidt mere ind på detaljerne omkring det, og hvordan det bliver gjort. Så desværre er det ikke kun vores fortjeneste. Der har faktisk været nogle klygtige mennesker et andet sted også, der har beskrivet noget. Andre spørgsmål og kommentarer? Ja, Thorsten Geil fra Alternativet, og tusind tak. Tak for en fantastisk oplæg. Jeg ved ikke, om jeg var den eneste, der sad og blev rørt. Især over oplægget fra Peter Alex. Og noget af det, som rører mig, er det, der sker med mennesker, når man får magten over sin egen liv tilbage. Og når man pludselig kan sige nej. Altså det der ord nej, det er et lille ord. Er jo en sindssygt vigtig ting her, fordi det er nok det, der gør, at man pludselig føler, at man selv har indflydelse på ting. Så derfor er det et spørgsmål til dig. Den der proces, du talte om, du sagde, at første gang, jeg fik lov til at sige nej og fik lov til at bestemme, var første gang, jeg følte mig som menneske i systemet. Det var en heftig sætning. Kan du komme lidt mere ind på det der med processen i det øjeblik, at tvang bliver lettet, og man gerne må selv? Hvad sker der, og hvordan oplever du det? Altså, jeg vil gerne sige, kom lige med sammen. Det tog noget tid, før jeg egentlig fandt ud af, at jeg havde lov til at sige nej. Fordi man blindt har fuldt systemet, hver gang man har været inde i. Og så siger de, nu er der det tilbud, og du kan komme derop. Og så kommer jeg der. Jeg vidste ikke, at jeg kunne sige nej. Og i og med, så er jeg så kommet på ressourceforløb, så har jeg fået mere tid til at få for de ting, der skal gøre mig helt. Til at fungere, men det med at sige nej, jamen, det er jo bare en dejlig ting at kunne, fordi det er jo ikke altid, man gider og kan. Jeg vil jo sige, at det var kan, fordi nogle gange er det altså ikke og gider. Det findes også, men det er simpelthen det der med at kunne sige nej. Men det gør jo ikke til menneske, fordi så kan du bestemme lidt over dit eget liv. Det kan du ikke i systemet ellers, som det var i gamle dage. Ikke andet, end hvis du var tæt på at krasse af eller andet, og så er det ikke engang sikkert, du kan. Så det er svært at være i et system, hvor at der ikke er noget sygeligt galt med dig, men at hovedet ikke fungerer. Det er simpelthen det systemet er ikke designet til. Derfor er det rart selv at kunne sige nej. Fordi det, at jeg har haft det i lang tid, også igennem, der har jeg været meget og bare sagt ja til alting, der skulle laves, fordi det skal man jo. Og har været sådan en people-pleaser, men det kommer man altså ikke særlig langt med, det bliver man ikke rask af. Og jeg bliver heller ikke rask, men jeg bliver medicineret sådan grad, så jeg forhåbentlig kommer til at bare fungere lidt. Og det er jo sådan set det vigtigste for mig. Og så bliver man også mere opmærksom på at være menneske, når man får lov til at forholde sig til ting. Fordi det andet er jo ikke at forholde sig til ting, det er bare at fortumme det ned over hovedet. Har du sagt nej til noget? Jamen, jeg har faktisk ikke rigtig sagt nej til noget, for jeg har ikke haft behov for det. Men jeg tror, jeg har været væk 3 gange eller noget, for det der café, for jeg kan godt lide at komme der. Men jeg tror ikke, jeg har decideret sagt nej til noget, fordi det har jeg ikke haft behov for, efter jeg er kommet i ressourceforløb. Det gør jo tingene lidt anderledes.
Så der har jeg fået lov til at fokusere på medicinering frem for at skulle aktivt ind på arbejdsmarkedet, hvis ikke inden for det, så bliver nok bare gå galt. Super. Jeg hedder Per Ringborg, og Peter sagde at, i sit indlæg, at det var godt at blive holdt lidt øje med en af os. Og Alex sagde, at det var meget godt, der var sådan lidt systemopsamling i hjem. Og det kunne jeg godt tænke mig at høre noget om, hvordan fungerer det et system, som ellers bygger på sådan total frihed eller frihed. Men hvordan får man indarbejdet sådan noget i systemet? Det er faktisk nok det, vi skal tale lidt om. Det er jo faktisk nok det, vi skal holde lidt oplæg om lidt senere. Det kommer egentlig primært ved, at hvis folk ikke har set folk i stykke tid, så ringer vi til dem og spørger, hvad har du brug for noget, eller noget, vi kan hjælpe dig med? Hvis folk siger nej, så ringer vi igen om et par måneder. Og så tager vi det fra. Det gør så rent, at når der er folk har skabt noget overskud til sig selv og noget energi, så vil de så rent gerne også noget efterfølgende. Jeg kan så sige, at fra min tid af, med hensyn til, at jeg holder lidt over min, så er det fordi, jeg er jo psykisk syg. Det må jeg jo indrømme. Og jeg har en snit til at grave mig ned. Og hvis jeg bare graver mig ned, så kommer jeg aldrig ud. Jeg får aldrig noget som helst lyst til livet igen, så bliver jeg bare inde i mig selv og har min lejlighed, og så kommer jeg ikke nogen vej. Så derfor er det meget rart, at der er et eller andet form for system for de psykisk syge og lignende, som har behov for det, der lige holder gang i ørene, så man ikke bliver tabt på gulvet. Det kan godt være, at man får borgerløn, og så siger de fleste, at det var da fedt, det var da dejligt, men folk som mig, de skal lige holde sig i ørene, så folk ved, så man ved, at man er okay, og så man ved, om man fungerer i, og man er en del af samfundet igen. Fordi ellers så forsvinder man bare, og det har jeg gjort i de der år, hvor jeg levede mit andelssal. Og det var ikke særlig sjovt, men det var sådan, det var. Så derfor er det meget rart, at man får, hvis man kan få indarbejdet lidt. Ikke en overvågning, det er et forkert ord, men man kan få indarbejdet en form for et system, hvor man som psykisk syg kan anvende sig. Bliver kendt den ting en gang imellem. Det er så simpelt. Jo mere menneskelig kontakt man får, jo mere kommer man ud. Fordi det andet, så lukker man sig bare inden, så kan man snakke med sig selv og sin kaffekan. Og det får man ikke så meget ud af. Det var det for mig. Jeg tænder ikke sådan til det et opfølgningsspørgsmål, fordi det er jo tydeligt, at der er behov for et eller andet, og hvordan kommer det et eller andet til at se ud? Altså, der er nogen på arbejdsmarkedet, som holder øje med, at man arbejder, og så snakker du om det psykiatriske system, som er problematisk at møde. Hvordan skal man facilitere det her som en del af borgerløn? Altså, hvor kommer den beskyttelse? Er det folk fra arbejdsmarkedet, nogen sammen med psykiaterne? Altså, hvordan ser det ud? Fordi der er problemer, hvis man pludselig havner i en psykiatrisk gren af det måske, eller der er problemer, hvis man kun bliver betragtet som arbejdstager. Hvordan ser det team ud, eller hvordan ser det gruppe ud, som skal sørge for, at der ikke er nogen, der falder igennem, som vi får at vide også, at der er brug for det? Er der nogen, der vil svare på det? Jeg hedder Jørgen, og jeg kommer fra Guldborgsund Kommune, og jeg er med i Alternativet. Jeg er også socialpædagog, og nu her, når vi har fået borgerløn, så er det jo sådan, at vi socialpædagoger, vi får meget mere tid til at være nærværende. Det er nærhedsprincippet, og det, at vi kan være sammen med jer, uden at tænke på, at vi hele tiden skal rapportere og dokumentere til kommuner og andre instanser. Vi bruger cirka 40% af vores arbejdstid på at have kontakt med alle mulige andre af de borgere, som vi er ansat til at hjælpe videre i livet og støtte og finde tilbage til sig selv.
Så det, som vi kan nu, hvor vi har fået borgerløb, og I har fået borgerløb, det er, at vi kan hjælpe jer med at finde tilbage til jeres eget landskab og jeres eget der, hvor I kan tage afsæt og gå ud i verden igen. Og en del af det her borgerløb, som I nu også har fået, og det giver jer, men også os andre mulighed for borgerløb til os alle sammen, det er, at også arbejdsgiverne kan sige ja, og I kan sige ja på en meget mere kvalificeret grundlag for jer personligt til at tage imod det arbejde eller de muligheder, I har i livet med det lade. Tak. Jeg hedder Nadia Mikorius, og jeg vil sige, at jeg er fuldstændig vild med alle de indlæg, der er kommet. Da de sidste af jer kom, så må jeg indrømme, at så blev jeg bevæget. Jeg har arbejdet i 20 år som psykolog med stressramte. Altså det man kan, altså det som er den samfundsskabte sygdom, som man får, når man bliver taget i rovdrift på og umyndiggjort og kontrolleret i systemet. Det bliver folk, det man kalder psykisk sårbare af, vil jeg godt fortælle jer. Det kan ske for alle af os. Ikke bare de udmærkede mennesker, vi har hørt til nu. Det sker faktisk også for gymnasieelever, for studerende, det sker for veluddannede, det sker for mennesker uden uddannelse, lavt uddannede, på alle områder af vores arbejdsmarked. Det sker for ledere, og det er en samfundsskabt sygeliggørelse, reduktion af os mennesker. Jeg har skrevet både forskningsartikler og bøger om det, og jeg tager nogen med, så hvis nogen af jer gerne vil se, hvad jeg har lavet, så er I velkommen til at komme og se det i pausen. Det, der virkelig gør ondt, det er, at jeg hører, at mennesker siger, jeg er jo psykisk syg eller psykisk sårbar. Ved I hvad? Det var fuldstændig unødvendigt, at det kom dertil. Hvis man havde fået den rigtige behandling, hvis man var blevet set på, hvad det er, der var et, hvad der skulle gøres, fordi der kan gøres noget. Jeg lykkedes med at rehabilitere meget alvorligt stressramte, lige indtil hele det der job, fra det blev sygedagpenge til det blev jobcenter. Så kunne jeg ikke mere gøre mit arbejde som psykolog, nemlig at gøre folk raske. Og jeg har også været supervisor i sociale forvaltninger af steder. Jeg kunne ikke mere gøre det arbejde, som jeg vidste ville være en hjælp, også for sagsbehandlerne. Der er kun én ting at gøre. Stop det vanvittigt. Jeg håber, det bliver et af de helt store mærkesager for Alternativet sammen med indførelsen af borgerløb. Jeg har to spørgsmål, som jeg håber kan blive klaret i løbet af i dag. Det er jo noget med, at den skal være mindre bureaukratisk, den her borgerløbsordning. Vil det så sige, at den går ind og dækker over andre former for overførselsindkomster, i stedet for kontanthjælp, altså førtidspension, revalidering, integrationsydelse, dagpenge og så videre. Det er så det ene. Det andet er, hvor meget mere vil den være, men basalt kontanthjælp, der er på 8.800 i dag, så mener det integrationsydelse selvfølgelig. Hvor mange flere tusind snakker om, kommer den op fra 10, 11, 12 ud i dag, så er der andre. Ja, det er Lisa Madsen her med i koordinationsgruppen for borgerløb, og de svarer lidt ud fra agendaen, for vi har borgerløb nu, det er finansieret,
og vi skal bruge i dag på at snakke, hvordan og hvor meget og hvor tit. Så. Det er en stor dag, da vi fik indført borgerløn. Men jeg synes, vi skal fejre den på lignende måde, som vi fejrer, da kvinderne fik stemmeret. Det er fantastisk. Ja? Ja, jeg hedder Hanne Christensen, og jeg synes, det er helt fantastisk med, at vi kan arbejde på borgerløn. Og så kommer et buespørgsmål nok, men som jeg synes er vigtigt med hensyn til at være klædt på over for den modstand, det jeg vil møde, nemlig, hvor skal pengene komme fra? Det kommer jo. Og et andet spørgsmål, det er, hvordan kan vi udvikle vores kreativitet? Det kan være sammen med os, med henblik på iværksætteri, med hensyn til, hvordan vi fungerer på erhvervslivet, og kan blomstre der på en anden måde. Men altså, spørgsmålet er, hvordan, det er jo helt fantastisk med syge mennesker og med blide mennesker, at de kan få ydelser uden modkrav. Men hvordan kan vi håndtere det i forhold til raske mennesker, der skal kunne få borgerløn? Og jeg tænker på Mathias, det var egentlig et spørgsmål til dig. Du kom ikke ind på, hvordan du vil bruge det i et arbejdsliv. Til Mathias? Ja. Ja. Jeg tror, vi skal have spørgsmål. Spørgsmålet en gang til. Spørgsmålet er, hvordan du kan se, hvordan det kan hænge økonomisk sammen. Jo, men altså, som jeg nævnte, så regner jeg jo med stadig at have, jeg skal give af min forløb, jeg skal have et deltidsjob, som jeg netop har råd til at nøjes med, fordi jeg har min forløb ordentligt. Så jeg tænker, at det er fint, at jeg kan gå med sammen. Der er nogen, der skal tage din forløb. Ja, og det kan jeg jo så på god grund ikke forholde mig til. Det er jo den politiske beslutning, jeg har forholdt mig til, at jeg får forholdet. Ja. Vi bliver altså en lille smule uden for emnet, men jeg vil lige sige, at der er selvfølgelig stadigvæk nogen, der arbejder 37 timer om ugen, og som bidrager til det, og som gerne vil have noget ekstra. Mathias har valgt, at han vil gerne have noget ekstra tid til sine børn. Det kan godt være, at han vælger på et senere tidspunkt at arbejde noget mere. Det kan være, at han har valgt det, før han fik børn osv. Men samfundet kører videre på de samme præmisser langt hen ad vejen. Og derfor vil der være rigelig finansiering, og vi har fundet finansiering til det. Det var også den sjovne sag. Så det er ikke finansieringskilderne, vi skal diskutere, men de er der. Inden Torsten får lov til at kommentere også det, så tror jeg gerne, at vi stiller alle sammen det spørgsmål, der hedder, i stedet for at spørge, hvor skal pengene komme fra, så spørger måske til, så i dag, hvor vi har indført borgerløn, hvilke samfundsfunktioner ser vi måske forsvundet, sådan at de penge, der bliver brugt til at drive dem, kan være medfinansierende af borgerløn. Hvad får I øje på? Nå, men det vil jeg bare bakke op og prøve også at bakke op om at bringe os ind for det her arrangement for vores liv. Og sige, at i alternativet har vi jo vedtaget på årsmødet, vi skal undersøge finansieringsmuligheder, vi skal undersøge sats, vi er ved at finde ud af, hvordan der er en rigtig, rigtig god dansk model. Så alle de ting knokler vi rigtig meget på, vi er simpelthen vedtaget på tiden, at vi skal komme med en model. Men i dag har vi valgt en helt anden vinkel, så det er også derfor, jeg prøver at bringe os tilbage. Og foreløbig vil jeg sige, at den reaktion, jeg kan mærke på hele spørgsmålet her, giver en kæmpe arbejdsløst. For os i forhold til at være rigtig dygtige og kloge, når vi går ind og ser, hvordan det samfund får en sats i finansiering, og i det hele taget sikrer, at det at sætte folk fri, ikke er svigtet. Fordi det bliver også nævnt, at vi er nødt til at passe på hinanden stadigvæk, måske endnu mere, end før vi indførte den her borgerløn, som altså er indført. Tættere på med mikrofonen. Ja, og ja, det var egentlig lidt også udgangspunkt i, at
Mathias er nemlig, og Peters og Axel. Alex og Mathias. Så har de her to sider af sagen, men vi ligger med, at vi på den ene side har behov for at kunne sige nej, og behov for vores frihed og til at kunne udvikle de potentialer til det, vi har. På den anden side har vi også brug for hinanden, og vi har brug for at være en del af et fællesskab, og det gælder jo ikke kun psykisk sårbar. Det gælder jo også, at det gælder jo alle mennesker. Ellers bliver vi jo psykisk sårbare. Så jeg tænker, der også ligger et interessant spørgsmål, som jeg ikke umiddelbart kan svare på, men der ligger et interessant spørgsmål i, hvordan vi skaber nogle andre fællesskaber for os selv, som ikke er knyttet til et arbejdsfællesskab. For jeg tror, mange mennesker elsker deres arbejde på grund af det fællesskab, vi giver dem, og den daglige fornemmelse af at høre til i en vi flokdyr. Altså vi er jo mennesker, vi er flokdyr, ligesom heste og så mange andre. Og derfor kan vi godt lide at være sammen, og vi kan godt lide at samarbejde, og vi kan godt lide at gøre det her ting. Og det er tiltrækkende ved arbejdsmarkedet, det skal nok ikke se bedre. Og en af de ting, jeg forestiller mig, man kunne udvikle, kunne jo for eksempel være vores gamle gode tradition for højskolebevægelsen. Ja. Altså at vi kunne have nogle flere muligheder for at gå ind og ud af højskoler. Det er ikke at også ind og ud af universiteterne for det tage skyld, og ind og ud af alle mulige uddannelsessteder, hvor vi har lyst til at dyrke nogle af de ting, som vi er gode til, og hvor vi har lyst til at have noget plads til at reflektere. Så jeg tænker, at det er ikke noget, jeg kan komme med et svar på, men jeg tænker, at vi har nogle stærke traditioner i Danmark, som vi godt kunne fylde lidt op og som kunne give os noget god næring til et samfund med vores. Super. Så vil jeg svare, hvor jeg sidder længst. Hej alle sammen, jeg hedder Sara Posch Knudsen og er medlem af Alternativet og aspirant til at være folketingskandidat. Jeg har egentlig spørgsmål til begge oplægsgrupper. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre, når vi nu har borgerløb, hvad er det så for et menneskesyn, der egentlig ligger bag, og som så er blevet anderledes nu, hvor er borgerløb blevet indført? Jeg mener, at svare på... Er der nogen, der vil give bud på det menneskesyn, som ligger bag? Et samfund med borgerne. Ja, nu har vi jo fået borgerne. Og med indførelsen af borgerne, der var vi jo nødt til at flytte vores syn på, hvad det vil sige at være menneske. Inden borgerne, så var det meget liberalistisk alt sammen. Det var det neoliberalistiske menneskesyn, der jagede os på arbejde. Der holdt os undertrykte, så vi hele tiden faldt tilbage. Så vi hele tiden udførte vores arbejde. I dag så har vi jo et mere fællesskabsorienteret menneskesyn. Et menneskesyn, som betyder, at hvert enkelt menneske bliver værdsat for det, det er, og det, det selv står for. Et menneskesyn, hvor fællesskaber har rigtig stor værdi. Det at skabe noget sammen, det tror jeg aldrig vi havde opnået i den grad, som vi i dag kan se, vi har opnået, hvis vi var fortsat med det liberalistiske menneskesyn, som vi kender. Kend dø. Spørgsmål? Hvem der har siddet længst? Du, Ine. Jeg hedder Erik Christensen. Nu har vi fået borgerløn, men i borgerlønssamfundet er vi stadig præget af på den ene side tendensen til ydermere frigørelse, men samtidig angsten for frihed. Det ligger grundlæggende i mennesket, tror jeg. Erik Fromm har skrevet fantastisk om det, at der er to tendenser. På den ene side vil mennesket gerne være frit, men det er også angst for friheden. Så selvom vi har fået borgerløn, så er det en kulturrevolution, hvor stadigvæk mange mennesker simpelthen måske ikke rigtig ved, hvordan de skal bruge frihed. Det er eksistentielt provokerende, at man hele tiden har frihed. Så jeg tror, at det er virkelig skridt, at vi har fået borgerløn, men der er mange ting, som stadigvæk skal erobres og bearbejdes angsten for frihed. Super, tak. En af vores opfordringer. Tak. Jeg vil godt lige følge op på det med, ja, med menneskesynet. Jeg hedder Dorte Grøn. Og vi
borgerløbsbevægelsen et meget klart værdigrundlag, som bygger på værdierne tryghed, frihed og værdighed. Og det betyder, at menneskesynet jo handler om, at mennesket som sådan er født aktivt. Vi har, det er godt, at vi har dovne sider, som Henrik Nordbrandt siger, men man kan også kalde dovenskab for tid til noget andet, tid til eftertanke, tid til pause, tid til reflektion. Så der er ikke noget, misforhold mellem aktivitet og passivitet, fordi passivitet i virkeligheden og dovne timer også er fyldt med aktivitet. Det er en ting. En anden ting er, at det var også blevet sagt til det kommunistiske menneskesyn, er, at du er værdsat, fordi du er til, fordi du er sat på den her jord, og du har ret til at være her. Og du har ret til de fornødenheder, der skal til, for at du kan eksistere. Og du har også ret til den frihed, der det vil skabe, fordi hvis du har den tryghed, så vil du udfolde dig som et frit menneske, så der er heller ikke noget modsætning mellem tryghed og frihed i hinandens forudsætninger, og ikke hinandens modsætninger. Så det med fællesskab og frihed, det er jo en ting, vi har været vant til at se, som enten har vi det ene, eller også har vi det andet. Det ene er altså på kostning af det andet. Men i virkeligheden lever vi jo et liv, hvor vi søger rammer, som passer til mig. Rammer, som jeg kan trives i, og det kan godt være ramme på et eller andet tidspunkt, bliver for snæv, og så kan jeg søge en anden ramme. Så det ændrer jo ikke ved, at vi skal have struktur i samfundet, vi skal have tydelige rammer, hvor vi kan gå hen og være de mennesker, vi er på det her tidspunkt, vi er i vores liv, eller der, hvor vi har fundet ud af, at vi hellere vil være. Så strukturerne, og det handler også om de institutioner, som vi skal sørge for, er til os alle sammen, når vi er sårbare eller bliver sårbare, at de bliver opretholdt, og de vil jo få meget bedre vilkår i et samfund, hvor vi har energi og tid til det. Vi har alle metoderne, vi kender alle fra vores veludviklede institutioner, der tager hånd om os alle sammen, både uddannelsesmæssigt og behandlingsmæssigt og alt muligt. Der har vi jo enorme ressourcer og metoder. Vi bliver bare hæmmet af, at vi hele tiden skal holde folk i kort snor, og det er en rigtig dårlig cocktail. Så menneskesynet er tillid til, at folk selv kan søge de rammer, de befinder sig godt i, og at vi er parate som samfund til at holde de rammer ved lige. Tak. Ja, og jeg vil lige indskyde en kommentar inden Jens Hag på ordet, som han er Peter, og det er vores oplægshold, jeg giver lige for en kort bemærkning. Ja, vi har jo faktisk en tv-læge, Peter Korto Weisling, som tager rundt og holder foredrag, blandt andet i lederens hovedorganisation, om at det er vigtigt at være lidt dumme i gang med det. Fordi vores hjerne har brug for at hvile. Så det her med, når man kører tog fra punkt A til punkt B, så skal man ikke nødvendigvis sidde og arbejde. Måske skal man bare sidde og slappe af. Det er måske også systemets forsvar for dumme. Ja, men Jens Hag. Altså, det er jo lidt et spørgsmål, og lidt et svar. Det er jo enormt irriterende, når folk siger sådan noget. Jeg kommer simpelthen bare til at spekulere på, hvorfor hedder det her koncept borgerløn? Hvorfor forventes det, at det er en eller anden løn, man giver til folk? Løn er noget, man får, når man har udført et stykke arbejde. Og jeg tror nærmere, jeg vil betakke til vores nye utopia, at vi udtænker de her penge til folk. Jeg vil nærmere betakke det som en ret til ikke at være fattig. Det er ikke en løn, du får for at være borger. Du har en ret til værdighed. Du har en ret til skolegang. Du har en ret til rent vand. Det har man så ikke lige nu. Men det får vi da forhåbentlig på et eller andet tidspunkt. At vi som mennesker, simpelthen universelt, uanset hvem vi er, så har vi ret til ikke at skulle indgå i fattigdom. Og ikke skulle være nervøse for vores livsvilkår. Og det betragter jeg nærmere som den basisindstilling, der skal ligge bag sådan et tiltag som borgerløb, eller som de kalder det på engelsk, universal basic income. Det var det. Ja, jeg hedder Anna, jeg vil gerne samle lidt op på, du spurgte før, hvor har man sparet i samfundet, når vi har borgerløb? Jamen, nogle af de mennesker, jeg har truffet i de perioder, hvor jeg før var ledig, de sidder måske ikke i de jobs, de sidder ikke før på jobcenter. Nogle af mine venner belaster måske ikke længere, eller jeg vil ikke sige belaster, de belaster måske ikke længere sundhedsvæsenet så meget,
fordi de nu har tid til at slappe af, og derfor ikke behøver psykofarmika for at kunne passe deres arbejde, for nu kan de arbejde på deltid. Sådan hele vejen rundt tænker jeg, at der er en masse ting, hvor systemet kan blive lettet, fordi vi nu har borgerløn. Så vil jeg gerne vende tilbage til dig også, der sagde noget med, nu hvor vi har borgerløn, hvor er kreativiteten så henne? Jeg lover dig for, at den blomstrer. For før i tiden, når jeg havde været i jordet, hvor jeg var ledig, så søgte jeg selvfølgelig de her 2-4 lange jobs, jeg nu skulle om ugen, og havde alligevel masser af tid til mig selv, men gik jo også af dårlig samvittighed. Nu hvor jeg er på borgerløn, så kan jeg bruge en hel dag på at sidde og tænke på de idéer og ting, jeg har lyst til. Måske har jeg lyst til at lave en virksomhed. Måske er der noget, hvor jeg tænker, det er der nogen, der kan have nytte af i samfundet. Og før i tiden, så havde jeg måske også de tanker, når jeg var ledig. Jeg måtte bare ikke få systemet lavet et firma. Jeg måtte ikke oprette et firma, og så samtidig kunne få dagpenge. Sådan var det i gamle dage. Det var også sådan i gamle dage, før i tiden, når jeg så arbejdede jeg i branche. Enten som journalist eller som skolelærer, hvor min arbejdstid var langt mere end 37 timer om ugen, så jeg havde faktisk ikke overskud til at få de der idéer, som vi alle sammen møder i hverdagen. Det er det, der gør os bedre, og hvordan gør vi det? Og de idéer fik jeg i de perioder, hvor jeg før i tiden var ledig. Nu er jeg borgerløn, så har jeg ikke de der kæmpe store sådan udsving med meget arbejde, og det er ikke noget arbejde. Nu er det meget mere jævnt, og der er nogle ting, der blomstrer. Og jeg sidder her nu på borgerløn og har en idé til noget, jeg gerne vil skabe i en enmandsvirksomhed, som måske kan vokse og blive til noget større, hvor jeg så kan få nogle penge, indtjene nogle penge og få nogle andre i arbejde, som måske heller ikke har tid og overskud, eller overskud, ikke så meget tid, men ikke har overskud til at arbejde de 37 timer om ugen. Noget andet nu her, hvor jeg er på borgerløn, det er, at det ønske, jeg har haft om at være frivillig, gøre noget i samfundet mere end 4 timer om ugen, det kan jeg gøre nu på borgerløn. Det kunne jeg ikke have på dagpenge, når det var mere end 4 timer om ugen. Mit navn er Carl Haas. Jeg er ikke medlem af Alternativet. Jeg er også kandidat faktisk lige nu, der er den tvivlsomme for også at være arbejdsløs. Jeg kan love for, at der er både nogle økonomiske ressourcer om det. Men nu har vi jo borgerløn i Danmark, men vi har det jo faktisk ikke kun som et abstrakt tankeeksperiment, men vi har det som et levende pilotprojekt i Kalundborg Kommune, og det synes jeg er så super spændende. Og tusind tak til jer, der er kommet fra Kalundborg Kommune for at fortælle om det, også til de øvrige oplægsholderne i øvrigt før. Men mit spørgsmål, det, jeg ved ikke om det foregriber den præsentation, jeg forstår, I skal have lidt senere, men jeg kunne også tænke mig at spørge, altså hvilke forventninger har I til, at det kan blive en permanent ordning? Det kan være, jeg kan råbe den op. Ordningen er for så vidt fra Stars side, altså Styrelsen for Arbejdsmarked og Rekruttering, er den blevet afbrudt og afsluttet, men vi har fortsat med initiativerne i Kalundborg Kommune og med tankegangen. Det eneste, vi ikke har haft mulighed for, det er at omgås loven, så hvis der skal sanktioneres, så bliver vi nødt til det. Det kan vi ikke undgå. Men tankegangen i det, det hele menneske, og vi skal udvikle til nærmeste udviklingspunkt, det har vi fortsat med. Jeg skal fandme kortet. Jeg hedder Vina, og jeg har været del af Alternativet 3 år på folketingskandidat. Jeg vil bare sige, at nu når vi har indført borgerløn, så har vi selvfølgelig også ændret på vores institutioner og vores skoler, hvor man i meget højere grad har fokus på det enkelte barn og deres behov, og hvor jeg synes, at man skal være meget mere opmærksom, eller hvor vi er mere opmærksomme på, hvad det enkelte barn har for måde at lære sig på. Vi stoler på børnenes initiativer, og vi er meget mere kreative i skolerne, fordi det du nævnte med Erik Christensen, tror jeg hedder, med vores angst for frihed, det kom jo meget af, at vi vokser op i institutioner og skoler, hvor vi hele tiden får at vide, at vi skal svare på det, lærerne vil høre, vi skal svare på det, der skal testes i nationaltest, osv. osv. Så vi er simpelthen nødt til at, eller det har vi været nødt til at ændre på, for at det her skal fungere. Tak. Ja. Jeg hedder Ulla Monsgaard og er forperson i Alternativet Storkreds Sjællands bestyrelse og kasserer. Jeg er HF-lærer i VUC Storstrøm, og jeg oplever, at vi
sparer utrolig mange ressourcer, fordi de elever, jeg har, kommer, fordi de vil have en uddannelse. Ikke fordi de vil have SU. Og det vil sige, at vi nu kan undervise, vi kan holde eksamener, vi kan bruge en masse tid på at udvikle pædagogik, i stedet for at bruge tid på at registrere fravær, registrere elever, der skulle have frataget deres SU, registrere, at elever melder sig til eksamen, fordi de skal have SU, og ikke dukker op. Det giver en utrolig ressourceoverskud. Jeg synes lige, jeg havde brug for at komme til det, du sagde, med hensyn til, at jeg tror, jeg blev misforstået, når jeg stillede spørgsmålet om kreativiteten af. Det mener jeg ikke. Jeg tror faktisk tværtimod, at kreativiteten blomstrer, hvis vi får en borgerløb, for det frigiver en masse energi og skaber ny energi til en udvikling af alle vores kræfter og også derigennem på en ting. Så jeg har behov for lige at sige, at jeg mener ikke, at kreativiteten forsvinder. Jeg tror derimod, at kreativiteten vil blomstre. Ja. Nu når vi har borgerløn, så har vi i stedet for jobcenter, så har vi idéplatforme for hele vores samfund. Det gælder både sundhedsområdet, de videnskabelige områder, det gælder de faglige områder, de erhvervsfaglige områder. Vi har idéplatforme, hvor folk uanset, når vi er på universel basis og indkomst, i stedet for borgerløn måske. Men det er her, vi udvikler, og I kan jo se det, hvordan samfundet blomstrer, fordi at nu har vi tid til at fordybe os på tværs af faglige områder, og vi har tid til at gå de skæve veje, for det er altid sådan lige en sidebemærkning, eller når vi keder os allermest, eller når vi har været fordybet længe, og vi zoner ud, at der opstår de geniale idéer. Og det er det. Så i stedet for jobcenter nu, der kan I jo se omkring, vi har alle vores idéplatforme, hvor vi, uanset om vi er på borgerløn, eller om vi er arbejdende, vi kan møde op og øse ud og modtage.